Jamen, det ser så meget flot ud. De vokser helt op, dem der. Ja, der kommer fine lille bobler ud af det. Oh, baby sol, baby. Det er lige fået gæster der. Det går rigtig godt. Sådan. Tak skal du have. Nå, så prøver vi at høste en. Åh, oh, det var da hurtigt blop der, hva'? Oh, der ligger et seed herovre. Men den skulle... Yeah. Man kunne være heldig, at de smed to seeds, ikke? Jo, nogle gange, men det var meget sjældent. Det var kun 2% okay. Eller sådan noget. Vi prøver den anden. Nej. Nå, skal... Kan vide, at man kan automatisere det her? Det kunne egentlig være meget spændende, hvis man kunne det. Ah, der kommer ingen med udstyr på der. Jamen, det gav så lige to dejlige enderpølser her. Ja, det er ikke ligefrem den hurtigste måde at få enderpølser på, men det er jo selvfølgelig et godt alternativ, som ikke koster hverken strøm eller noget andet at frembruge eller fremavle. Ja, men det tager jo så bare cirka, 12 minutter, 12 minutters gametid eller sådan noget, inden hvis man spiller uafbrudt. Ja. Men på den anden side, hvis man kan automatisere dem, det skal vi jo så lige have undersøgt, om man kan sætte en harvester på dem. Så er det måske ikke så slemt igen. Altså, at den står passivt bare og laver enderpearls. Nå, men du ville i gang med de stalle her. Jo, min. Så er spørgsmålet så, om vi simpelthen skal flytte dem. Hvad siger du? Ikke lige nu, der er lidt for meget kryv. Nå, det synes du. Altså lige... Jamen, vi kan da tøffe op og ligge os i sengen deroppe, hvis der... Det kunne vi da. Gør jeg lige igennem Vibbes rum her. Jep, jeg ligger i min seng. Jeg skal lige op på første sal. Nå, den der hun nede også lige at lukke på. Upsissing. Det er i morgen. Det er morgen, ja. Så kan hun lukke på i. Nogen der ved, hvad Mornys laver? Nej, men vi gør altid sådan en SMS. Er hemmet gjort. Okay. Skal vi sætte en ny batteri på her? Og ned i haven? Ah, ned til dyrene dernede. Men spørgsmålet er, hvor vi skal gøre det der, om vi skal flytte foldene simpelthen, eller hvad vi skal. Jeg kunne godt forestille mig, at vi byggede dem måske bare lidt, en lille smule tættere på. Er vi trak dem herover? Åh, den skulle vi da ikke kunne høre helt deroppe, skulle man det? Nej, tror jeg ikke. Åh, den crapper. Så jeg må hellere lige, fordi Linde hun har brokket sig. Over af vores, hvad nu det hedder, batterier, de faldt ind i væggen herovre. Nå ja, vi må hellere sætte hele, et eller andet, ja, det ved jeg ikke. Ja, jeg har sat et cover på, så det ikke skulle være det store problem. I hvert fald okay. Nu. Det kunne også være, at vi skulle arbejde på en pænere ladestation. Ja, den er ikke så fin. Op tager du sted? Ja, jeg har sådan en lille gang. Okay. Jeg har lige en maskine i baggrunden, og de skal stoppes. Det skal også være.
Jeg tror, hun kommer lige om lidt. Monish. Okay. Hvor havde du forestillet dig, at de der, de skulle stå henne i sådan en vinkel hernede, eller hvordan? Der er ikke nogen, der siger, at det behøves at være på sådan en aflang en, som vi har lavet dem her. Jamen, jeg tænkte, hvis vi nu... Jeg ved ikke, om vi... Det ser lukket ud, det hul her, så det bruger vi da ikke til noget, vel? Nej, det kan du bare lukke af. Så kunne vi jo godt lægge den i en vinkel her. Hvis det er. Sådan den vej her. Må du have den derovre? Okay, ja. Jamen, det kunne man også sagt. Altså rent teoretisk set, så behøves foran jo sådan set ikke være med, fordi de bliver jo ikke, flyttet. Nej, vi skal bare have... Slagte, de bliver kun pelset. Så man kan sådan set lave, tre indhegninger, der ligger sådan ved siden af hinanden, og så den lille på den anden side. Ja. Så det ikke bare bliver sådan en lang række. Du ved ikke, du kan jo prøve at tegne, hvor du havde tænkt dig, at de skulle være. Du kan bare bruge noget cobblestone, så følger jeg lige op her. Okay, så skulle vi ikke have, at vi skal ned i tegnerummet? Jo, men jeg tror ikke, der er plads ned i tegnerummet, desværre. Nej, jeg tror egentlig heller ikke, der er. Så stort har vi heller ikke lavet det. Ikke hvis det skal være i en til en, i hvert fald. Og når vi nu har det åbne rum heroppe, så kan vi lige så godt tegne. Jeg tror, der skal tages lidt af jorden her. Ja. Ja, de er de der 7x7 for en folk. Ej, nu har jeg ikke lige talt, men det var inden for det her... Jeg kan også sagtens gå længere ud her, hvis det er. Jeg vil sige, at der skal være 7 inde i rummet, så... Nej, inde i rummet, altså indvendige mål er 5x5. De udvendige mål, altså med muren, der skal vi have de der 7x7. Jeg skal lige se, Linda, hun har nogle problemer med vores system. Nej, vi har ikke flere egen ingots. Damn. Jeg havde da sammen med MF på, hvad hedder det, om til powder i går, så der skulle da være noget, der kunne base. Jamen, det er også. Jeg tager lige en 3 stak og laver om. Vi mangler faktisk jern, det var nok skræmmende. Ja, der er også brugt rigtig meget. Ja, den månebase der har taget sin tål. Men skat, du kan jo bygge den der flinten stil ind i din handske, så den ikke bliver brugt. Det kunne du eventuelt gøre. Hvordan vil det design se ud? Enormt skævt. Åh ja, lige der er det der. I den her uge, sådan. Ja. Hvor mange folk har vi her? User joined your channel. Der er noget galt her. Der er der 5 styks. Der er et eller andet galt her. Ja, det er bare den der. Dog. Og ja, vi optager. Så havde jeg ikke tænkt mig, at der skulle være nogen folk her. Jeg tænkte mig bare, at der skulle bare være åbent.
Vi skal jo sådan set kun bruge... Altså, vil du have dem, vil du have forne til at være der også? Ja, jeg synes, de skal være her, men okay. De skal jo ikke fodres. Så havde vi skal bruge de fem der, og så en lille en imellem selve slagterummet og den anden. Okay. Hey, wake up. Og hvor lille skal den være? Ja, den har jo så bare valgt at lukke, den er bare 3x3 indvendig. Okay. 5x5 ud. Og det er grunden til, at jeg har valgt at lave den, det er fordi, hvis du sætter slagterummet helt op og ned af hvad det hedder, af rummet med de store dyr, så har de en tendens til at lagge igennem i det øjeblik, de vokser op. Så de ryger ind i muren og ryger tilbage ind i folden. Og hvad hedder det, slagterummet? Skal kun være så lille, eller hvad? Nej, slagterummet, det er 5x5. Det er det lille mellemrum her. Men skal det være så lille, eller må det også godt være 5x5? Det må også godt være 5x5. Det er bare, der er ingen grund til, at det er så stort. Men det må jeg det tænker gerne. Bare udseendesmæssigt. Ja, men det kan du sagtens. Så vil du lave det som sådan et U, tænker du? Mhm. Det er jo måske meget fækst. Så kunne man så lade forne være i den her år. I en af enderne, ikke? Ja. Sådan der. Hvad er det her så? Ah, det var nu så. Den var du da god til at lave i dag. Det var da helt forfærdeligt. Yep. Jeg regner ikke med, at det skulle være lavet kobbelsten. Det gjorde jeg heller ikke. Det var bare lige for at se det hele fulde billede her. Så man bedre kunne danne sig en idé om præcis, hvordan det kom til at se ud. Det er en sorg, du skal bruge, ikke?